politiker i børne- og underudvalget. Jeg hedder Sonja Panduho Holden, og jeg er ekspert i at være børnehavebarn. Det kommer mig for øre, at Københavns Kommune overvejer at omlægge basic-pladserne. Det vil være en katastrofe. Og her stopper jeg lige filmen, for det er selvfølgelig ikke min datter Sonjas rolle at skulle argumentere for, hvorfor det er så afgørende, at hendes basispladsvenner får den ekstra omsorg, som de har brug for at komme godt fra start. Jeg hedder Ida, og jeg er mor til 2 børn i Eksperimentalinstitutionen på Amager. Eksperimentalinstitutionen er et fuldstændig enestående sted. Halvdelen af børnene har en basisplads, og den anden halvdel er børn, der bor i området. I 40 år har Eksperimentalinstitutionen arbejdet med en højt kvalificeret og specialiseret indsats for at integrere basispladsbørn i det almene tilbud. Vi, forældrene i bestyrelsen i Eksperimentalinstitutionen, forudser, at en omlægning eller en nedlægning af basispladserne vil have alvorlige konsekvenser for nogle af Københavns mest udsatte børn. Som forælder til 2 børn i Eksperimentalinstitutionen, så ser jeg specialiserede og mega dygtige pædagoger, som knokler for at hjælpe børn i udsatte positioner med at blive en del af et større børnefællesskab. Og jeg tør slet ikke tænke på, hvad der skal blive af de her børn, hvis man sender dem ud i dagtilbud uden ekstra ressourcer og specialiserede pædagoger. Hej Mette Fredhansen, det er Sonja.